Jeg kom over en video for et par dager siden på TikTok til å begynne med, om en som snakket om at han trodde at videoen ble undertrykket, rett og slett sensurert. Dette den danske youtuberen Broliver, eller Oliver, som ganske stor i Danmark både på TikTok og på YouTube. Og det denne videoen her det gjelder. Jeg etterforsket danske spill, og hva jeg fant var ulovlig. Broliver har rett og slett gjort gravejournalistikk på egen hånd om danske nettkasinoer. Jeg veldig spent på å se denne videoen her, og finne ut om det eventuelt kan være noen fellesnevnere, eller ting som også kan foregå i Norge. De her casinoer ser danske ud. De har .dk i adressen, dansk kundeservice, og du logger på med MitID og betaler i kroner. Men næsten alle de største danske online casinoer har deres adresse et bestemt sted i det samme nabolag, og det ikke i Danmark. Jeg har rejst sydpå for at efterforske dem nærmere. Malta altså mekka for gambling, rett og slett. Jeg har jobbet som oversetter for nettkasinoer ved oversatte artikler. Det var også der jeg fant ut hvor sinnssykt predatoriske nettkasinoer faktisk ved å lese. Jeg måtte lese gjennom retningslinjene for diverse bonuser og sånn, for å kunne oversette det, og skjønte jo fort at det her kjeltringshit som bare faen. Og alle sammen var registrert i Malta. Gennem de sidste 3 måneder har fundet både voldsomt og ulovligt. Blandt andet har jeg gennem hemmelige kontrakter og interne beskeder undersøgt det statsejede danske spil og deres samarbejde med et udenlandsk firma, der behandler deres danske medarbejdere ulovligt. Mit navn Oliver Vam, og det her kortlagt. Hell yeah! I dagens Danmark bruger den gennemsnitlige husstand 31.000 kroner om året alene på online casinoer. Min kæreste Lara og jeg spiller for 0 kroner per år, så der må jo findes nogle sårbare danskere, der opvejer det gennemsnit. Jeg tænker, at jeg har tabt omkring 700.000 kroner, siden jeg var 18. Under bildet her så står det anonym, men jeg liker at det kaller spillavhengig for ludoman. Ludo, som sikkert alle vet, betyr jo spill på latinsk, men danskerne kaller altså spillavhengig for ludoman. Du siger, at du stadig voldsom ludoman i dag. Hvornår har du sidst spillet? 30 minutter siden. Jamen, lige nu spiller jeg på Betano, hvor jeg har gennemspillet. Jeg tror, det lige godt 13 millioner her det sidste år, ikke? Er det blevet for let at spille? Yatzy-holiker? Hadde jo vært en ordentlig den, ja. Stigespilloholiker. I Danmark. Ja, der ingen tvivl om, at det bliver utrolig let for danskerne at spille, og det også en stor del af forklaringen på, at vi ser flere og flere, der bliver fanget i ludomani, fordi man har sit casino lige ved hånden i form af sin telefon, og man kan spille 24/7. Når danskerne hvert år taber milliarder på online-casinoer, så mister de omkring 1/4 på ægte danske online-casinoer. Og de resterende 3/4, ja, de går også til danske online-casinoer. Bare lige, at de har adresse i udlandet, og desuden slet ikke registreret i Danmarks virksomhedsregister. De her selskaber benytter sig af en teknik, der tillader dem at undgå den danske selskabsskat på 22%, men i stedet at skulle betale de mere attraktive 5-10% skat i et land som Malta. Det faktisk lykkedes mig at udregne et estimat på, hvilket milliardbeløb, der hvert år undviger den danske statskasse, på grund af, at online-casinoerne går i skattely i udlandet, og det vil jeg fortælle jer senere. Men først skal vi et smut til Malta. Yeah. Malta med i EU, altså den europæiske union, og det mega praktisk for casinoerne. For i EU, der skal man ikke betale skat i flere lande ad gangen. Det, der kaldes at blive dobbeltbeskattet. Så kort fortalt, efter de 5% skat er blevet trukket, så kan pengene let bevæges tilbage til et land som for eksempel Danmark, uden at casinoerne skal give mere i skat. De lægger deres penge i en form for skattely. Og så alligevel ikke helt, for casinoerne er jo ikke fuldkommen dumme. Hele det her setup er i teorien lovligt under den nuværende lovgivning. Det er egentlig bare en form for hul i systemet, de udnytter, og derfor bliver det mere et moralsk problem. Kan du retfærdiggøre og drive en forretning, der kun tjener penge på danskernes tab, samtidig med at man aktivt og bevidst undviger at bidrage tilbage til det danske samfund? Ja, og det jo problemet. Man kan jo ikke legge på en måte moralske kvaler på enkeltpersoner og forvente at de kommer til å gjøre det som etisk.
veldig mange mennesker kommer bare til å gjøre det som gagner seg selv, uavhengig av hvor mange andre det går utover, og uavhengig av hvor mye de sniker seg unna det de burde bidra med. Så dette er på en måte skittent på skittent på skittent. I dag, der skulle jeg som frisøren. Han skulle lige ud og ryge. Jamen, jeg kan ikke bare sidde i stolen i 5 minutter og vente på, en kommer. Jamen, så tager jeg lige 500 kroner. Hvor kommer pengene fra i sidste ende? Jamen, det er jo kammerater. Så har jeg skrevet til en kammerat, der hedder Nas. Jamen, jeg har de her tilbud, så er du lige 2500. Jeg har så lige vundet 4.000 på dem. Jeg har så kun sendt mest 1.250 i dag. Ja. Og taget resten, også selvom jeg var 1.500 profit. 90% af pengene, der blev gamblet i 2014, 90% var på en computer, 10% var på en mobil. Skal vi lige hoppe bare 5 år frem, så var det 50-50. Altså så er det 50-50, om det er det. Nu hopper vi op til det seneste, vi har. 30% skyder penge ind fra computeren, 70% fra mobilen. Det er blevet så let, hvis du er et sted, så kan du bare lige tage mobilen frem, tryk. Og der er reklamer overalt, som gør, at mange unge også begynder at gøre det. Du sitter på bussen og spiller deg til evig gjeld. Miste hundretusener mens du sitter på dass og driter, liksom. Det er så utrolig lett å fucke opp, og de er jo bygd opp disse kasinoene for å være mest mulig avhengighetsskapende også, og folk blir utrolig avhengige. Vi er nødt til at have styr på hele den her markedsføringsdel. Men faktisk er det en del mere end bare et moralsk spørgsmål. Vi har hos Kortlagt modtaget over 20 private henvendelser om konkrete sager vedrørende de her maltesiske firmaer, samt en masse interne kontrakter, beskeder og dokumenter, der afslører nogle af deres ulovlige metoder. En af de tips, vi modtog, kom fra en anonym kilde, der viste os 15 sager med kampagne- og forbrugerbrud hos en bred vifte af de her casinoer. Så vi tænkte, det kunne være interessant at høre online-casinoerne ind til de konkrete sager. Vi er lige nu i Malta på vej hen til nogle af de kontorer, som de danske online-casinoer har her rundt omkring. Den er den der vej deroppe, burde det være. Hello? Is this the home of... No. Sorry? Yeah, but yes, this is the registered address. Yeah. So, how can I help? To visit, you have to call them, and they will guide you to their office. Okay, so this is not the office. This is just for the registered office. But the business address is not the same. De har registreret deres adresse der, men det er sgu ikke der, de hører hjemme. Men det er svært at høre dem ind til deres brud på kampagne. Ja, det er vel teknisk sett ikke så uvanlig eller ulovlig, i hvert fall i Norge, å ha registrert forretningsadresse. Altså man kan ha kontor andre steder til tross for det. Men det er jo nok et steg i en rekke av mange ting ved å prøve å unngå å skjule som gjør at det hele blir ganske sketchy. Mange som ødelegger økonomien fullstendig på grunn av ulike avhengigheter. Tragisk. Hadde en kollega som mistet jobb på grunn av pornoavhengighet. Oi! Shell companies rundt om verden er nesten standard. Ja, det er det, ass. Og lovgivning, når de ikke engang hører hjemme på den adresse, de selv har oplyst til spillemyndigheden. Og heldet fortsat med ikke at være med os hos Bet365, Betinia, Campobet, Betoro, Betano, 888, Mr. Green, Unibet, Betson og Leo Vegas. Her der ligger Denix, som er dem, der styrer Betinia og Campobet og flere andre. Og Betinia, de sponsorerer jo blandt andet den danske første divisionsliga i fodbold. Så det er ret interessant at se, at selvom de sponsorerer dansk fodbold, og du kan bette i Danmark på en .dk hjemmeside, så det er altså her, de befinder sig, og det er her, de tjener deres penge. This is where Denix... Without any appointment, I can't send you to the offices. Vi skal videre til det næste sted. Der er Incipia, og det ligger i et center, et sådan kontorcenter. Dem har de rigtig mange af her på Malta. De ejer Betano. Du ved, Malta det er en af de der steder, hvor der er simpelthen for mange virksomheder i forhold til mennesker. 12% af Maltas BNP er fra e-gaming-industrien, som blandt andet er e-sport, betting og online casino. 12%. Det er ganske sykt. Fun fact, det er omtrent like stor andel av BNP som Tuvalu får for at de eier .tv-domenet, som blant annet Twitch bruker. De får sånn 10% av BNP sitt fra
fra at de eier .tv-domenet, og Angilla, som eier .ai-domenet. Det er noe sånn 47% eller noe sånt av BNP som kommer fra royalties på .ai-domenet. Vi havde ikke haft held med at skaffe nogle samtaler hjemmefra, og da vi dukkede op på kontorerne, var de lige så uinteresserede i at tale med os. Okay, men jeg kan allerede se nu. Der er alle mulige forskellige, og Expect og Evoke. Herinde, der ligger Leo Vegas på level 7, right? Ja. Okay. Her står der også mere, faktisk. Ja. Men der er også, de ligger også længere nede. Sjovt. Hvor meget vil det? Hello guys. Hello? Can I help you? Ingen af dem ville snakke med os. Bye bye guys. Det var meget hurtigt, vi blev sendt ned. Fra de casinoer, vi forsøgte at besøge, har vi gennem anonyme kilder fået 4 konkrete beviser på selvimodstridende kampagnevilkår. 3 eksempler på forkerte og manglende tilbagebetalingsprocenter, 4 eksempler på manglende eller forsinket udbetaling, og 4 eksempler på tekniske fejl, der går ud over spilleren, såsom ulovlige gennemspilskrav eller andre spilfejl. Flere af de Ja, det er jo en av de tingene som er kjempeproblematisk med de bonusene, det gjennomspillingskrav som man kaller det. Nå husker jeg ikke nøyaktig hvordan jeg valgte å oversette det til norsk, men det er rett og slett at hvis du tar en bonus da, så får du gjerne sånn 50 ganger bonus på 100 euro, og så ser det ut som da, ok, 50 ganger bonus på 100 euro, for da har jeg det er jo helt storslagent. Da har jeg plutselig 5000 euro å spille med, da. Men gjerne er det sånn at for at disse pengene skal tas ut, så må du spille de langt flere ganger enn de. Altså, bonusen sier at bonusen er at du ender opp med 5000 euro i bonus, så må du spille for eksempel 30 ganger av det før ting bikker over. Så du må spille de 5000 kronene, klare å vinne de 30-gangeren av dem, og spille gjennom dem før noe av det kan tas ut. Så det vil si at oddsen for at du faktisk kan få noe ut av bonusen, eller pengene du setter inn, er tilnærmet 0. Så det er ekstremt shady praksis som de driver med. Dette er i hvert fall, da jeg jobbet som oversetter, noe som var en gjenganger hos absolutt alle kasinoer. Og så har det visst nok nå blitt noen kasinoer som tilbyr en non-sticky bonus, som da er at de pengene du originalt setter inn, de har ikke dette omspillingskravet. Dette bonuskravet går kun på bonuspengene, men den bonusen er så godt som alltid ubrukelig, og de henter nok høyst sannsynlig inn det på andre måter. Det er kasino, det er ikke noe veldedighetsbusiness, for å si det sånn. Det er noen ganger jeg lurer på om Norsk Tipping også er rigget. Jeg kan godt hende, jeg vet ikke hvor god kontroll de har på alle, for de har jo vel ikke utviklet de kasinoproduktene sine selv, men ja, det har også vært masse saker i forhånd til at, for det skal jo være en viss vinnprosent, ikke sant? Det er jo systemer som har blitt tuklet med mange ganger da. Har vært en del utfordringer med Norsk Tipping sine lotterier også. Tviler ikke. Altså, menneskene som lager disse lotteriene, det er jo ikke på generell basis ålreite mennesker med strenge moralske kompass. Det er det ganske trygt å anta. Såsom ulovlige gennemspilskrav eller andre spilfejl. Flere af de her brud på vilkår har vi også konkrete beviser på, at casinoerne senere hen har erkendt og indrømmet over for spilleren. Fodboldmediet Mediano fortæller derudover om, hvordan Soft2Bet, der ejer firmaerne Bitinja og Campobet, sidste år blev afsløret i, at 114 ud af 140 af deres online-casino hjemmesider er registreret som ulovlige i mindst et EU-land. Det er altså de samme folk, der har over 80% casinoer, der bryder europæiske love, der også sponsorerer 1. divisionsligaen og en række danske fodboldklubber. Ifølge et andet tip, vi har modtaget, hævder en ukrainsk journalist, at Soft2Bet kontrolleres af russiske ejere med tråde til den russiske efterretningstjeneste.
Det kan godt være, at danske fodboldklubber bliver sponsoreret af online casinoer, men den video, du ser lige nu, er ikke sponsoreret af nogen som helst. Alligevel har vi rejst til Malta og brugt de sidste 3 måneder på at efterforske det her i dybden. Det tager lang tid, og den bedste måde, du gratis kan støtte os på kanalen, det er ved at abonnere, og du kan altid ombestemme dig. Faktisk er 74% af dem, der ser vores videoer, ikke abonneret her på kanalen. Desuden er første nomineringsrunde af awardshowet Simba-prisen lige åbnet, så hvis du har kunnet Bare å gå inn og jeg var ikke abonnert på den kanalen. Jeg så My mistake. Det fikser vi nå. Nå er vi abonnert. Gå gjerne inn og abonner for å støtte denne fantastiske gravejournalistikken på dansk YouTube. Utrolig imponerende. Men ja, jeg støtter absolutt den kampen Lotteritilsynet har tatt opp mot disse nettkasinoene. Nå har de jo fått gjennomslag for DNS-blokkering, og at bankene skal kontrollere og stoppe overføringer til og fra disse tjenestene. Og veldig bra, veldig bra. Fortsatt muligheter for å omgå, men det er langt fra nettkasinots feil. Ja, men da blir det vel mer sånn at folk må kjøpe det gjennom krypto, eller gamble med krypto og så videre da. Det er en gamble i seg selv, det, så. Awardshowet Simba-prisen lige åbnet. Så hvis du har kunne lide vores serier som Kortlagt og Kompas, eller hvis du bare har nyt at se mine lærerige og dybdegående videoer det seneste år, så vil jeg sætte enorm pris på, hvis du tog 2 minutter til at vise din støtte via linket nedenunder. Tilbage til Kortlagt. Jeg finder også ud af, at man kan få 5.600 om måneden via SU-lån. Så det har jeg faktisk tækket ind lige siden jeg blev 18. Der har jeg fået 5.600 hver måned fra staten, som så er røget første dag. Man kan se, hvilken dag på året i et helt år, at pengene ryger ind. Jeg kan vælge dage år til og fra, og man kan se, der er alle de her hak. Jeg synes, det her det var så interessant, for jeg tænkte, hvad er alle de her hak i grafen? 31. januar, 28. februar, 31. marts, 30. april. Det er lønningsdag. Det er sidste dag i måneden. Hver gang. Det er når folk får penge ind på kontoen, så skal de bare spille det. Jeg gik jo for lige pludselig at arbejde 80 timer om ugen ved siden af skole, for ligesom at få råd til det her gambling. Nu har jeg sagt mere eller mindre alt op, fordi at de psykiske konsekvenser ved det her, det er jo altså alt fra selvmordstanker til at miste venner og sådan, altså ensomheden i det, ikke? Skatteministeriet er klar over, at mange online-casinoer er i udlandet, og de løser problemet ved at sige, at alle online-casinoer, uanset hvor, skal betale 28% af deres overskud på danskernes tab tilbage til Danmark. Ellers må de slet ikke udbyde casino for danskerne. Og det gør de maltesiske casinoer også gerne, bare så længe de stadig ikke skal betale den danske skat. For de online-casinoer, der faktisk bor i Danmark, for eksempel Danske Spil, Spilhuset, Spillehallen og Spil Nu, skal også betale de her 28% af deres overskud, og derefter betale 22% mere i skat. De maltesiske skal som nævnt kun betale de her 28% til Danmark, men derefter kun de 5% skat i Malta, som endda ikke engang går til Danmark. Spilmyndigheden, de oplyser en masse ting. Jeg har bare regnet kun for online casino. Jeg har fundet ud af et par interessante ting, og jeg vil lige gå igennem. Først og fremmest er jeg overrasket over, hvor mange penge, der bliver smidt i endda lovlige casinoer på nettet. Bare lovlige casinoer, hvor du skal logge ind med MitID. Der bliver der per år spillet for 31.000 kroner per husstand. Det fatter jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke begribe det tal. Jeg har været i stand til at trække 31.000 danske. Det altså, hva blir det i norska? Det blir jo, den danske krona står veldig sterk i forhold til norske krona. Det blir jo fort kanskje nesten 45 eller noe sånt. I hvert fall godt over 40 000 per husstand da, som spilles hvert år. Det er ganske sjukt, ass. Tror ikke DNS-blokkering er fasit på å fikse problemet da, men en lisensmodell er nok fasit, tror jeg. Så det virker som de har hatt litt lugubre metoder for å verifisere identiteten til søkeren i utgangspunktet, så kunne nok tatt kampen med namsmann her til lands om det gikk så langt. Alle som spiller kommer uansett å spille, og alle nettsider er ikke blokkert engang. 1,5 kroner er en dansk, ikke sant? Så da vil det jo si at over 45 000, 46 500 norske kroner da, per husstand. Det er selvfølgelig veldig mange husstander som ikke spiller i det hele tatt, så de som aktivt spiller står jo selvfølgelig for en langt høyere andel i snitt, hvis du bare regner det dem imellom. Tal inden fra Spillemyndigheden og Danske Spil, der gav mig redskaberne til at kunne udregne den mængde penge, Danmark ikke modtager i skatteydelser, fordi online-casinoer bosætter sig i Malta og andre lande. Hvor meget en online-casino tjener
på, hvad folk har mistet. Det er ikke et tal, de skal oplyse. Men det oplyser Danske Spil. Og så regnede jeg med, at det var cirka den samme procentdel hos nogle af de andre store danske online casino-udbydere. Men det her, det er, hvad jeg har fundet ud af. Det er kun mine antagelser og beregninger, og jeg har ikke regnet personaleomkostninger og alting med. Det må understreges, at jeg ikke har adgang til 100% af de nødvendige data til at kunne faktatjekke min udregning, så tag det som et kvalificeret estimat. Når en virksomhed ligger i Malta, så skal de ikke betale den danske skat bagefter. Og det betyder, at der er nogle penge der, vi ville have tjent, hvis de lå i Danmark, vi ikke får. Hvis man ganger det op, så får man, at den danske stat går glip årligt af lige under 500 millioner kroner. 0,5 milliard. Det er rundt estimeret tal. Det kunne fastansætte 900, måske 1000 sygeplejersker i et helt år. Og det her, det er jo per år. Og det her, det er kun en voksende industri. Altså, der kommer flere og flere, der spiller. Nå ja, og det her, det er kun online casino. Utrolig mye penger som går tapt. Uansett hvor mye du sperrer, så kommer folk uansett til å finne en løsning. Du kan jo spille ulovlig via Facebook og Instagram og så dukkes der. Ja, ikke sant? Ja, folk kommer seg alltid rundt. Ja, men gode forsøk på å prøve å redusere, i hvert fall heve terskelen da, sånn at de som i det hele tatt kommer seg i gang blir færre. For det en som allerede er gamblingavhengig og kan triksa, vil jo selvfølgelig gjøre alt for å komme seg rundt og fortsette å pese på. Men en som aldri har gjort det før, og som eventuelt møter på murvegg som de ikke vet hvordan skal komme seg rundt, kan fort ende opp med å bare gi seg der, når de ikke allerede har det suget da. Så det kan jo redde mange fra å i det hele tatt bli utsatt for å komme dit. Danske staten går glipp av, men tenk på livsskjebner det skaper. Ja, 100%. Jobbet noen år for Norsk Tipping. Der ble vi lært opp til at å spille lotto ikke dreide seg om å vinne penger, men om å være en del av et fellesskap. Ja vel, ja. Ja, grasrotfellesskapet. Ja da. Jo, det er litt interessant indoktrinering. Jeg er jo egentlig veldig kritisk til Norsk Tipping. Det jeg synes er bra med Norsk Tipping, at det er et, jeg synes i og for seg det er bra at det er et monopol, og at majoriteten av overskuddet går til grasrot, altså organisasjoner og så videre da, og stiftelser og foreninger. Det i seg selv er jo bra at det liksom ikke er ville vesten. Men jeg stiller meg veldig kritisk til at Norsk Tipping får lov til å markedsføre. Det synes jeg egentlig helt skakkjørt. At Norsk Tipping kan markedsføre seg selv. Det fremmer i aller høyeste grad gamblingavhengighet, bare at de får lov til å markedsføre. Det burde vært like strengt regulert, selv om det er Norsk Tipping, som det var med alkohol. Vi markedsfører ikke alkohol i Norge, vi markedsfører ikke tobakk i Norge, og det burde ikke vært lov for Norsk Tipping å markedsføre heller. Det synes jeg faktisk er fullstendig forkastelig at det får de lov til å gjøre. Ja, og så det har jo ganske godt betalt også, de som sitter høyt opp i systemet Norsk Tipping. Max-sjefen bytter til toppjobb i Norsk Tipping, går ned i lønn. Trond Bentestuen overtar Norsk Tipping preget av millionbøter og en tippeskandale, så mye får han betalt for jobben. Et nye jobben i Norsk Tipping får en lønn på 3,1 millioner kroner. Ja, du lider ingen nød når du har en lønn på 3,1 millioner kroner. Men veldig interessant å vite om det finnes noen former for bonuser i Norsk Tipping. Statkraft. Der var jo bonuser som ville helvete. Så litt interessant å vite om det finnes noe bonussystem. Hvorfor har han valgt å gå ned i lønn for å gå over til noe som sliter med millionbøter? Det er vel en eller annen slags gullrot her et eller annet sted, vil jeg tro. Norsk Tipping opplyser at lønna ikke justeres i årets lønnsoppgjør. Bentestuen vil i tillegg motta ytelsespensjon i Statens pensjonskasse, opplyser Norsk Tipping. Ok, så de har sikkert en helt sinnssyk ytelsespensjon, antageligvis. Det vil jeg anta ganske sannsynlig. Jeg ønsker ikke å kommentere på egne betingelser, sier Trond Bentestuen angående lønnsnivå til nye toppjobben. Det er nå i hvert fall ganske sannsynlig at det er gullrot inne i bildet som gjør at det er lukrativt å bytte over. Så antageligvis så var det nok ikke noe veldig sånn selvoppofrende, en heroisk valg å bytte.
vil jeg tippe. Til væddemål, så kan vi se, at tallene er i samme størrelsesorden. Så det betyder, at hvis vi tager væddemål med, så tror jeg, at vi kan fordoble det her tal. Og hvis man medregner væddemål og skyggetallene fra ulovlige og ulicenserede gambling hjemmesider, så ryger det tal helt op. Excuse me, jeg hørte på podcasten til Avhørt om spillavhengighet. Norsk Tipping ble intervjuet, og de mente at ved å markedsføre seg selv, så hindret de folk å spille på andre ulovlige kasinoer. Den er syltynn. Den er faen meg syltynn, ass. Kødder du med trynet mitt, eller? Sykt hvor lite som går til Røde Kors med panteautomaten, egentlig. Ja, jeg så noe på det for en liten stund siden. 51% til Olav Thon, 20% til Røde Kors. Jeg husker ikke hva tallene var, men det kan være det. Norge er lik monopolenes land. Du skal bare drikke, spille og ete hos oss. Du kan helt klart gjøre argumenter mot for eksempel Vinmonopolet. Både gode argumenter for og mot. Men det som er en definitiv forskjell er jo at Vinmonopolet markedsfører seg ikke. Og det ser ingen grunn til at ikke Norsk Tipping skal og også måtte forholde seg til når det gjelder alt annet av gambling. Og jeg har aldri likt at det med hamstre eller alkohol når noe hyggelig skjer spontant. Vinduet for når man kan kjøpe alkohol er jo... Altså, nordmenn er jo kjent for å ha en litt sånn eksplosiv drikkekultur blant sånn internasjonalt. Vi har jo veldig restriktive regler på alkohol, men det er jo også litt sånn FOMO knyttet opp til det, og det kan jo ha potensielt være litt mot sin hensikt i form av at det har bygget en sterkere sånn stordrikkekultur, at når vi først drikker så skal vi faen meg ta den helt ut. Jeg er i aller høyeste grad jeg vil ikke si et offer, men delaktig. Du får ikke lov til å markedsføre lokale lotterier for lokale idrettsklubber og sånn. Ja, det er litt sånn sprøtt da, for det er jo ikke noe som man er i risiko for spillavhengighet for. Et kakelotteri, liksom. Det er ingen som får gjeld opp til øra på grunn av et kakelotteri. Så den dobbeltstandarden der er veldig merkelig. Vi vet at svært mange spillavhengige pådrar seg gjeld langt over hodet, og vi vet at gjeldsproblemer er en ledende årsak til selvmordsstatistikken i Norge. Ergo har nok disse kasinoene en del blod på hendene. 100%. Jeg har folk i familien som... altså familien til familien. Det vil si inngift familie. Som er noe av det blodet. På hendene deres. Så ryger det tal helt op på, at den danske statskasse går glip af 1 milliard kroner om året, lige omkring. På grund af, at Malta er en god infrastruktur for gamblingverdenen og et godt sted inden for EU og undslippe skatten. Har du overvejet Rufus? Der er jo det med Rufus, at jeg har været i det et par gange nu efterhånden. Jeg har dog aldrig kunne få mig til at smide mig ind længere end en måned. Men så kommer man bare ind på sådan nogle sketchy hjemmesider i udlandet. Og det er meget mere usikkert, og får man lige pengene, og man skal ind og verificere alt muligt lort, så jeg ender alligevel med at spille. Så du har været inde på nogle af de der ulovlige sider, Ja. eller... Ja. Hvis man kigger på Rufus, altså folk, der ikke vil lade sig spille mere, nok fordi at det har været et problem for dem. Prøv lige at se den der graf. Det er eksponentiel vækst. Hvis vi kigger i 2015 versus 10 år senere, det er mere end 10-doblet. Og det er mere end 40-doblet de sidste 13 år. Vi har jo Rufus, som blokerer alle dem med licens, men der er også nogle mulige løsninger, der gør, at man vil kunne blokere nogle af de her sider, som vi helst ikke ser, at danskerne spiller på, fordi der er ingen forbrugerbeskyttelse. Vi så gerne, at alle sider, der ikke havde licens i Danmark, dem kunne danskerne ikke spille på. Det lette svar for Malta-casinoerne kunne være at sige, at de her store firmaer som 888 Casino eller Unibet jo opererer i mange andre lande end bare Danmark. Og derfor har de helt simpelt placeret deres hovedkontor i Malta. Men så simpelt er det ikke. Internationale firmaer som McDonald's er registreret med et nyt dansk firma på hver eneste af de lokationer, de har i Danmark. Men McDonald's har jo netop fysisk adskilte lokationer i Danmark, hvor Unibet er et stort firma, der ikke har en fysisk tilstedeværelse i Danmark. Men det viser sig måske også at være lidt forkert. Den her store bygning med uret bag ved mig, der hører Unibet hjemme. Man kan argumentere for, at det måske er fair nok, at en koncern eller altså en virksomhed som Mr. Green ligger i et andet land. De opererer trods alt i en masse lande. Altså, der er et eller andet argument der. Men det argument holder altså ikke for Unibet. Det er fordi i lokalerne her bag ved mig, der er der en adresse, der hører hjemme, der hedder
Unibet Denmark Limited. En maltesisk virksomhed, der kun er rettet mod Danmark og danskere. Der kun tjener på danskere. Så det er ikke noget argument med, at hele Unibet International ligger her. Nej, der ligger en specifik virksomhed rettet imod at tage penge fra danskere og beskatte her i Malta. Så den Unibet, vi kender i Danmark, hedder på papiret og på Spillemyndighedens hjemmeside faktisk Unibet Denmark Limited. Det samme gælder desuden for 888 Casino, der i det maltesiske system kalder sig for 888 Denmark Limited. Firmaer, der kun er rettet mod danskere, der fodrer penge ind i Malta. Så er de eneste rene online casinoer, vi har tilbage, de sande danske casinoer, der har hovedsæde her i Danmark. Måske ikke engang. Vi har her hos Kortlagt modtaget tips fra over 10 tidligere og nuværende medarbejdere hos firmaet Evolution. Evolution har kontorer i Malta og har et samarbejde med mange af de maltesisk-danske online-casinoer, såsom Mr. Green. Men faktisk har de også et samarbejde med Danske Spil, der er 80% statsejet. Et dansk statsejet casino, der samarbejder med et maltesisk væsen. Evolutions opgave er at varetage online-casinoers live-dealer-opgaver. Med andre ord betyder det, at hvis du sidder og spiller for eksempel Blackjack på Danske Spil, så ser du på en dansk person iført en danske spiluniform, der sidder på et kontor i Malta og modtager løn af et maltesisk firma under maltesisk lov. Alt sammen på en dansk statsejet casinos hjemmeside. Men argumentet er jo stadig, at Danske Spil sparer penge ved at bruge en ekstern leverandør til deres live-kamera gambling, så de jo ikke selv skal opsætte studier i Danmark. Er det dog nødvendigt at spare pengene lige netop der, når Danske Spil samtidig var det danske firma, der ifølge tal fra Gallup brugte flest penge på markedsføring på landsplan i år 2024. De brugte angiveligt flere penge end Airtox og McDonald's til sammen. Statsejet Danske Spil afkræfter at skulle have brugt 250.000 på markedsføring, men ønsker ikke at oplyse det faktiske beløb af kommercielle årsager. Der blev et marked, hvor rigtig mange kom ind og skulle konkurrere om kunderne, og det har gjort, at de har markedsført sig eksplosivt, og det er jo den industri, der bruger suverænt flest penge på at markedsføre deres produkt. Hvordan kunne fremtiden for gambling i Danmark se ud? Har du nogle sådan konkrete idéer? Vi mener helt klart på Center for Ludomani, der skal ikke være markedsføring for spil. Fordi vi ved, at den her markedsføring, den er skadelig for børn og unge og dem, der spiller mere end godt af. Og alle os andre, der ser det ikke rigtig ud til at have den store betydning, så det er rettet mod en sårbar gruppe i forvejen. Vi mener ikke, at der skal være bonusser og cashback. Tror du hånden på hjertet selv, at du kan lave det dobbelte, når du siger de ord? Nej, det er jeg rimelig bevidst om, at det kan jeg ikke. Okay. Jeg vinder jo lige godt 200.000 for, det har været marts sidste år, og tænker, ja tak. Og jeg vælger så at udbetale, men fordi at på Betinge på det tidspunkt, der kan man ikke sætte den der knap til, at man kan annullere udbetalingerne. Så hver time gør jeg lige at annullere min udbetaling og spiller lidt, og så faktisk på en halv dag, der har jeg tabt de 200.000 igen, plus yderligere 110.000. En anden måde, at danskernes penge de ryger til Malta på, det er ved, at spillemaskinerne på de sande danske online-casinoer. Det er trist, ass. Du hører den tristheten og desperasjonen i stemmen hans også. Det her er en mye mer ekstrem versjon, men litt sånn samme som de har snakket med i forbindelse med alle de gifterne til Navtok-folka da, som gifta seg til vill gjeld, rett og slett spilleavhengighet da, med at de skulle vinne disse kampene. Men her er det jo på en måte et håp om at man kommer til å få tilbake noe da, og folk spiller seg jo helt søndra sammen. Er udviklet i Malta og lejes. Spil som Le Bunny eller Sweet Bonanza er kendt inden for gamblingverdenen og kan ses inde på mange udenlandske hjemmesider. Der findes også dansk udviklede spillemaskiner som alternativer, der kan gøre nøjagtigt det samme. Men årsagen til, at man stadig kan finde de her internationale spillemaskiner udviklet af maltesiske og gibraltariske firmaer, det er fordi, de er mere velkendte for spillerne. Ligesom du kan købe Adidas i danske butikker, selvom Hummel stadig findes. Vi skrev til 3 af de største danske online-casinoudbydere, Danske Spil, Spilhuset og Spillehallen, for at blive klogere på, hvordan deres samarbejde med de her maltesiske spillemaskiner ser ud. Jeg har lige noget, jeg skal vise dig. Ja. Vi sad jo og fandt ud af, at der var en masse forskellige casinoer, og der er en masse af dem, der er placeret på Malta, og så har vi nogen, der ligger i Danmark. Og så var jeg inde og kigge på dem, og der er rigtig mange af dem, som står som 100% danske, hvor næsten alle spilmaskinerne alligevel
bliver lavet af maltesiske firmaer. Så dem, der udgiver sig for danske, fordi de ikke ligger på Malta, har alligevel rødder i Malta og giver penge dertil. Så. Præcis. Og så prøvede jeg ligesom at finde ud af, hvordan er det fungerer, det her, når de har de her spilmaskiner. Betaler de en fast leje? Betaler de en procentdel af deres gevinst? Så du har spurgt en dansk casino, hvor mange penge fra danskerne, der ryger ind i Malta, Præcis. når man taber på en dansk casino. På en dansk casino. Og så skal hun generelt fungere det sådan, at vi betaler en procentdel til leverandøren af spillet. Så en ukendt procentdel af pengene mistet på visse maskiner på de danske hjemmesider ender også i Middelhavets gambling. Selvom det 100% danskeid i gåsetegn, så ender allikevel masse av pengene opp, ikke til Danmark, men da til Malta. Paradis Malta. Men vi blev slet ikke færdige med Evolution. Hadde ikke forventet at de hadde svart på det, ass. Nei, det er interessant at de svarte i det hele tatt. De ga selvfølgelig ikke noe prosent, men det er fortsatt en bit av puslespillet. Langt størstedelen af henvendelserne, vi fik fra tidligere Evolution-medarbejdere i danske spilafdelingen, drejede sig om ulovlige forhold, såsom tilbageholdelse af løn, vildledende markedsføring, kønsdiskrimination i ansættelseskontrakterne, en knivepisode på kontoret i Malta og lønninger, der var baseret på ens udseende. Alt det her startede med et tip fra en tidligere medarbejder ved navn Milo. Milo fortalte os om, at han i 2023 så et Instagram-opslag fra Job Spanien, der lovede gratis fly og indkvartering i 21 dage på en jobpromovering som game presenter for danske spil hos firmaet Evolution i Malta. Så var det svært at finde job, så fik vi tilbudt det der game presenter job gennem noget, der hedder Job Spanien. Ja. Altså det blev markedet som gratis accommodation, altså de der 21 dage, som de nævnte, eller 20 minutter, og så gratis fly. Og Job Spanien havde også sagt det samme. Ja. Milo og hans kæreste søgte jobbet og var kun 7 dage senere på et betalt fly mod Malta. Men i Malta oplevede de inden længe, at der var forsinkelser i deres første løn. Så gik træningsperioden, og det var jo mit, altså det er betalt træning. Ja, så skulle man få løn for det den 15. Den løn var forsinket, så vi var virkelig bagud at finde lejlighed. Og at de efter deres 21-dages optræningsperiode måtte flytte ud, og derfor blev roomies med en svensk kollega, der skulle vise sig at være mentalt forstyrret. Ja, altså vi kendte ikke rigtig de svenskere. Vi synes de var okay nok, da vi flyttede ind med den. Da Milo på en tilfældig nattevagt modtog en besked fra sin kæreste om, at svenskeren havde stået i dørkarmen til kærestens værelse midt om natten og kiggede, gik det ret hurtigt op for dem, at de ikke skulle bo sammen med ham længere. Mens jeg var på arbejde på en nattevagt, og Julia skulle på morgenvagt, så var han kommet hjem fra arbejde og bare kiggede på en sove. Ej, hvor forfærdeligt. Og hun blev selvfølgelig forskrækket og sagde, hvad laver du? Han sagde intet. Og uden nogen økonomiske muligheder besluttede de sig for at opsige jobbet i Malta efter 3,5 måneder, så de kunne flytte hjem igen. Men her startede cirkuset. De gratis fly og den gratis indkvartering på hotellet krævede Evolution nu 100% tilbagebetaling på. Oj. Ja vel, ja. Milo og kæresten var ret forbløffede, for dels havde der faktisk stået i deres oprindelige kontrakter, at hvis man opsagde inden for 6 måneder, så skulle man betale 100% af beløberne tilbage. Alligevel følte de sig uretfærdigt behandlet. En af deres kollegaer var blevet ansat på præcis samme dato og sagde op samtidig med Milo, men kollegaen skulle kun betale 50% af fly- og hotelpriserne tilbage. Vi er kommet i besiddelse af både Milos og kollegaens kontrakter, og sat side om side, så kan det ses, at kollegaen, der arbejdede der i nøjagtig samme tidsramme, har haft andre vilkår i sin kontrakt. Ifølge deres kontrakt kunne man nøjes med at betale 50% tilbage, hvis man var ansat i mere end 3 måneder, men mindre end 6 måneder inden opsigelse. Milo han klagede til Evolution og krævede, at han kun burde betale 50% af beløbet tilbage, ligesom sin kollega, men her går det kun mere ned ad bakke for kæresteparret. En leder på arbejdspladsen fortæller dem i en besked, at deres sidste månedsløn først udbetales, når de tilbagebetaler 100% for fly og hotel. En tilbageholdelse af løn, der som udgangspunkt er ulovlig. Milo brokker sig herefter over den vildledende marked. Dette er altså Dette er jo sånn økonomisk utpressing som grenser mot moderne slaveri. Det er så shady at det er vanskelig å
finne store nok ord. Markedsføring i de oprindelige opslag fra Job Spanien, og han hævder, at opslagene var væk dagen efter hans klage. Hos Kortlagt har vi også tjekket, og de oprindelige opslag er i hvert fald ikke på Instagram-profilen i dag. Jeg var nysgerrig på Evolutions greb om den, ifølge Milo, vildledende markedsføring og de varierende tilbagebetalingsprocenter på tværs af kollegaernes ansættelseskontrakter. Og den beviselige tilbageholdelse af Milos løn. Her er, hvad Evolution svarer Kortlagt. Først og fremmest bekræfter Evolution at sige, at de forudbetaler fly og opstartsindkvartering for dansktalende medarbejdere, der flytter til Malta. Men derefter siger de, at det faktisk kun er flyturen, der genopkræves af Evolution, og at indkvarteringen slet ikke skal tilbagebetales ved tidlig opsigelse. Det strider ellers imod, at Milo i 2023 fik tilsendt sin hotelbooking i dialogen om tilbagebetaling, og at kontrakterne fra 2023 generelt fortæller en anden historie. Hvis reglerne har ændret sig siden da, fortæller Evolution det i hvert fald ikke her. Om de forskellige tilbagebetalingsprocenter på henholdsvis 50 og 100%, svarer Evolution, at deres tilbud om forudbetaling er frivillig og kræver, at medarbejderen bliver i deres virksomhed i over 6 måneder for at få det gratis. De mener, det er retfærdigt og en praktisk model. Evolution undlader dog helt at svare på, hvorfor tilbagebetalingsprocenterne er forskellige for 2 kollegaer, selvom de blev spurgt direkte og ordret. Jeg bad Evolution om at forsvare det juridiske grundlag, de havde for at kunne tilbageholde Milos løn. Evolution undlader også at svare på det her, men de nævner for mig, at de ikke diskuterer situationer vedrørende deres ansatte med eksterne kilder som mig, men at Milo er fri til selv at kontakte dem om det. Hvilket jeg ved, at han allerede desperat forsøgt på tværs af 18 separate mailtråde, som jeg også har fået tilsendt af ham. Men vi fik straks flere henvendelser med historier fra Evolution i Malta. En medarbejder fortæller om en historie, hvor en bevæbnet mand kom ind på kontoret og havde stukket en medarbejder i skulderen med en kniv. Knivepisoden var i min første uge på Malta, mens jeg var på træningsakademiet. Evolutions svensk selskap, det er i hvert fall på børs i Sverige. Okay. Høres ut som den norske stat, vi kan ikke udtale os om enkelttilfælder. Vi sad i et blackjack-rum, da vi begyndte at se folk løbe frem og tilbage. Det virkede som om nogle af de ansvarlige vidste, at noget var galt, men vi fik ikke rigtig nogen information. Vi fik bare at vide, at vi ikke måtte forlade rummet. Efter noget tid fik vi at vide, at en mand med en kniv var kommet ind i bygningen. Efter hvad jeg forstod, kom han ind i et af rummene og stak en medarbejder i skulderen. Vi blev derefter sendt ovenpå og skulle evakueres, men der opstod problemer, fordi de brandudgange, vi skulle bruge, var låst. Så vi endte med at vente derop i ret lang tid, mens folk begyndte at blive nervøse, og nogen panikkede. Det, der gjorde størst indtryk på mig, var egentlig ikke selve knivstikkeriet, men manglen på information og hvor kaotisk situationen føltes. Til sidst fik vi fri resten af dagen, og virksomheden tilbød samtaler med psykolog eller nogen at snakke med bagefter. Jeg synes stadig, det virker skørt, at en person med en kniv kunne komme ind i bygningen, når der normalt er security på stedet. En del anonyme kilder fortalte også om Evolutions bonussystem, og hvordan lønnen var stærkt båret af såkaldte evalueringer. Vi har på baggrund af tal oplyst fra tidligere medarbejdere udregnet, at bonusser kan udgøre op til 18% af ens løn, og bonusserne bliver afgjort af blandt andet, hvor fint dealerens uniform sidder, eller hvordan dealeren lægger kortene, men mere Altså, bonus rangert utifra uniform, hvordan den sitter, det er jo højst subjektivt. Så appearance, uniform, behavior, dette er jo ting som de bare kan placere hvor enn de vil, og ikke noe som er bare direkte tallfestet. Opsigtsvækkende er, at en af kategorierne bare hedder appearance. Ikke alene det, men appearance-evaluering vægtede over 4 gange så meget som flere af de andre kategorier. Ens bonusser bliver angiveligt udregnet på et 3 måneders gennemsnit, så hvis du får en dårlig appearance-scoring, kan det principielt have betydning for din udbetaling for det næste kvartal. Hvor behavior-evalueringer generelt er meget konkrete med, hvad der skal ændres på for at kunne få en bedre vurdering, såsom at holde tungen mere ind i munden og undlade at røre ved sit skæg, var appearance-vurderingerne, jeg fik tilsendt, ofte meget mere løst defineret. Her har en anonym kilde tilsendt 3 billeder af evalueringer på hans udseende. 2 0 ud af 20'ere og 1 20 ud af 20. En meget binær fordeling. De 2 0 ud af 20'ere havde kommentarer til manglende elegance på hans frisyre, mens den sidste ikke havde nogen kommentarer. Sådan her så frisyren ud på de første 2 vurderinger, men sådan her så den ud på den perfekte vurdering. Nu er jeg ingen ekspert, men jeg ser ingen mærke. Null forskjell. Absolutt null forskjell. Hadde aldri tatt en jobb hvor det ble gjort en slags vurdering. Nei, fuck nei.
Altså, hvis det skal være, lønna skal være avhengig av bonuser, så skal det være krystallklare tall som avgjør det, og ikke noe som kan settes på noe subjektivt. Mærkbar forskel. Og en yderligere bemærkning er, at dem, der vurderer dit udseende, ikke engang er til stede fysisk på kontoret. Alle evalueringer foretages angiveligt fjernt. Vi havde spurgt Evolution omkring, hvorvidt deres evalueringsskalaer er binære, altså enten 0 eller toppoint, og om systemets vilkårlige natur, når den samme frisyre kunne få både top- og bundkarakter. Evolution bekræfter ikke, om der er tale om et all-or-nothing-system, og de bekræfter heller ikke, om vurderingerne foretages remote. Til gengæld siger Evolution, at fordi deres dealere arbejder... Jeg tenkte, du går ned 12% af lønnen, fordi nogen synes ikke, du var på fin nok på håret en dag på jobben. Det er ganske vildt, ass. ...i et on-screen studiemiljø... Du går ned 12% i 3 måneder. Ligesom i tv-branchen har de krav til pænt tøj, make-up og frisyrer. De mener, at de her krav skaber et konsekvent og professionelt udtryk. Men jeg hævder, at dokumentationen viser det modsatte. Samme frisyrer, modsatte scorer. Hvis kriteriet var objektivt, kunne der ikke gives både 0 og 20 for præcis det samme. Det Evolution nævner om makeup er også noget, flere tidligere medarbejdere har kontaktet os om. Vi har fået videresendt en konkret mail om, hvilke make-up-krav, der stilles til henholdsvis Ladies, full face of HD makeup is required, fully matte, with base makeup and eye makeup. Avoid vivid colors and keep the shades neutral. No highlighters, glitter, or gloss. Gentlemen, a fully matte covered face is required. If you have a dark circles under the eye or any imperfections on the skin, please cover. Kvinder og mænd. Kvinder Mye højere krav for kvinder. får følgende besked. Der kræves en fuld ansigtsmakeup med HD-produkter, fuldstændig mat, med basis-makeup og uden øjenmakeup. Undgå livlige farver og holde nuancerne neutrale. Ingen highlighter, glimmer eller gloss. Mændene skal blot have en mattering med concealer eller puder efter behov. Det, at der stilles forskellige krav til kønnene, gør 2 ting. 1. Det betyder, at kvinderne har en større arbejdsbyrde i at skulle lægge et fuldt ansigtsmakeup hver vagt, inden de møder ind. Det er tid, de ikke bliver kompenseret for, og man skal desuden selv betale for de produkter, Evolution påkræver, at de bærer. Ultimativt ligger det med at arbejde for inden hver vagt, som mændene ikke behøver at gøre. Og 2. Faktisk er der jo ikke bare tale om en forskel i tid og penge brugt inden hver vagt, men at der er forskellige make-up-krav oversætter også direkte til, at der er forskellige udgangspunkter for ens appearance-vurdering, som jo kan have direkte indflydelse på ens månedsudbetaling. Lønning koblet på fysisk udseende, hvor kravene er kønsbestemte, er en praksis, der grænser til at være kønsdiskrimination bygget ind i selve kontrakter. Det grænser til, det synes jeg er en mild vurdering av dette. Jeg vil si det er flatt ut det. Beint, klink, altså soleklart kønsdiskriminerende. Endnu en gang forhørte vi Evolution om, hvorvidt de opretholder de her forskellige standarder til mænd og kvinder. Og i så fald, hvordan de balancerer kønsbestemte udseendestandarder med ligeløn og forbuddet mod kønsdiskrimination ifølge maltesisk og EU-lovgivning. Nei, men altså, hvis man skal gjøre det rettferdig og likt der, så burde det være sånn, da må de stille med make-up-artister da. Så må de ha en ansatt som tar seg av make-up. For hvis ikke så legger man så utrolig mye ekstra arbeidsbyrde over på kvinnene med de overdrevne kravene sammenlignet med mennene. Jeg kan forstå det at utseendet er viktig, men å knytte opp bonusene til det er helt sinnssykt, fordi det er subjektivt. Hvis det er viktig for kasino, så får de stille med make-up-artister, rett og slett. Så jeg er ikke på laget med kasino i det hele tatt. Og jeg er enig i at det er viktig, men den byrden skal ikke ligge på de ansatte. I mailen 4 konkrete lovgrundlag, men Evolution svarer ikke på det eneste af dem. De siger i stedet, at mine spørgsmål leder til ukorrekte konklusioner, uden at forklare mig, hvordan de skulle gøre det. De afviser mit argument, men uden at komme med et modargument. I stedet vælger de at henvise mig. Vi begynte å referere til Kristen Gislefoss som hverdamen, altså? Nei, jeg kjenner ikke til tilfellet du snakker om.
til deres bæredygtighedsrapport, der ifølge dem omhandler, hvordan de arbejder mod at skabe gode arbejdsvilkår. Efter at blive klogere på, hvordan det er at være dansk medarbejder hos Evolution, vil jeg gerne høre det statsejede lotteri Danske Spil om deres forhold til Evolution og deres operationer. Danske Spil skriver til os, at de har samarbejdet med Evolution i omtrent 10 år, og at det er et samarbejde, de har været glade for. Samtidig skriver de, at de stiller krav til, at de virksomheder, de samarbejder med, behandler deres medarbejdere ordentligt. Danske Spil oplyser kortlagt om, at Evolution, ligesom alle deres andre leverandører, skal leve op til Danske Spils Code of Conduct. Hvis man vælger at læse det her regelsæt, ser man blandt andet hurtigt, at stykke 6,2 fortæller, at partneren her Evolution skal ikke diskriminere på baggrund af medarbejderes køn. Jeg spurgte, om de fører tilsyn med, om kravene så bliver overholdt. Kendte de til de her forhold, som vi har efterforsket, og vil de undersøge dem? Danske Spil svarer, at de selvfølgelig taler løbende med Evolution, og at de kommer til at nævne vores henvendelse for dem. Så det er ironien full circle. Staten kan udbetale et... De kommer til å nevne dette for dem. Altså, det er så vagt og ubetydelig. Fy faen, så utrolig ræva. SU-lån til en studerende, der kan gå ind og miste de penge på et statsejet casino, hvilket i sidste ende leder til, at staten får færre penge i selskabsskat. Jeg håber, du er blevet lidt klogere på, hvordan dansk licenserede casinoer opererer ud af udlandet. Mit navn er Oliver Vam. Tak for at se kortlagt. Oliver Vam. Fantastisk video av Oliver Vam, eller Broliver. Vær så snill inn og abonner til Broliver og slenge inn en like for dette. Dette er veldig, veldig, veldig bra. Fantastisk gravejournalistikk delt med alle sammen helt gratis på YouTube. Det er utrolig sterkt levert, så takk for denne videoen.